Altså jeg vil sige, Jesper Winge Leisner kører et barn ihjel på 3 år, og moren får, eller havde en rygskade. Det er meget, meget mærkeligt, at han ikke har fået en dom for det, altså en fængselsdom, fordi han er tilsyneladende kørt ret stærkt. Jeg synes også, det er mærkeligt, at man aldrig har hørt, hvor skete det, hvem er moren, hvorfor har man aldrig hørt moren sige noget. Det er da en rimelig dramatisk ting, når vi er oppe i den der elite, Susanne Bier og Winge Leisner. Og det, jeg tror, kan være problemet, det er, at de i forvejen måske har været involveret i noget misbrug af data på samme sag. Ikke? Så er der den her ulovlige sagsbehandling over i Esbjerg. Altså, Esbjerg, da jeg var ung, der hed det Little Chicago. Little Chicago, det er jo sådan det, man lidt forbinder med noget gangsteragtigt noget. Men da jeg var ung, der fik man at vide, at hvem er taget til Esbjerg, det er for farligt, der er hårde stoffer osv. osv. Det var der også der, hvor jeg boede. Det er der også i København. Men der var åbenbart et eller andet, der gjorde, at folk var nervøse med Esbjerg. Og det har noget at gøre med, at det er en trafikhavn. Det, der er med de her trafikhavn, det er jo, at det er Red District Light. Det er trafik af stoffer, kopivarer, altså alle steder. Der er ikke noget underligt ved det her. Nu hedder det her så bare Esbjerg, Little Chicago. Ikke? Man havde også Englandsbåden på derven, altså en lang periode, som ligesom var gateway til England, hvor folk de tog frem og tilbage. Jeg har mødt nogle ret højprofilerede kriminelle i det her område, som sandsynligvis har været i London og taget videre til Tyskland. Ikke? Og der er stadigvæk missing persons sager, også af samme grund i området. Så et eller andet sted, så er det jo et ideelt område at skjule en forbrydelse, fordi der er ikke rigtig noget boldværk. Der er ikke, altså, kommunefolkene er nok. Jeg synes nogle gange, det virker lidt som om, at kommunefolk er lidt en elite for sig selv. Ikke? De er rimelig sådan. Altså, alle grupperinger er jo et eller andet sted en lille smule hjernevasket, fordi de går ind på samme vilkår, de tror på de samme ting, de mener det samme er rigtigt. Sådan noget. Det er meget svært at komme udefra og sige, hvorfor taler du sådan til gamle fru Hansen, eller hvordan kan kunstner tillade sig at stjæle fra en privat mail, eller hvad ved jeg. Nå, men tilbage til sagen her. Jesper Winge Leisner, bildrabet der. Min teori er, at de indser, at der er et problem, fordi han måske vil, eller de måske vil blive hængt op på et motiv, altså at det i virkeligheden ikke er et uheld med det drab, fordi at der er en historik omkring tyveri af hæder over i Oscar-afdelingen, og et tyveri af data, altså industrispionage. Hvis man jo ser tilbage, kan man sige, at de er ikke de eneste, der har været masser af dem før. Det er også designteori og så videre. Men jeg tror, at det, de har tænkt, det var, at de ville ligesom måske lave en eller anden lidt kaotisk indbrudsagtig ting. Og så tror jeg, at jeg ved ikke, om de var klar over, at der var problemer omkring, at der var problemer med relativ også. Vi har nogle tråde til Irland og Plekinge og paparazzi-forbrydelser osv. Så man kan sige, at de to spor, der er ligesom kørt sammen. Det er lidt DSB-agtigt, det her forklaret. Ikke? Men man har et gammelt kriminalspor, og så kommer der en ny forbrydelse, så lægger man sporene sammen. Så jeg tror egentlig, at det, der skete i september 12, var et form for sandsynligvis nogle hyrede, sådan halvdanske, halvamerikanske, eller hvad det er, som går ind i lejligheden, om det er Michael Bay, eller det er Susanne Bier, eller hvem der er, det er lidt uklart, jeg kunne ikke rigtig se noget. Men i hvert fald efterlader de Chris Stevenson, og det ved amerikanerne, fordi jeg var selv nede til kiste over Bærens. Og det er sådan, at den amerikanske del af det, jeg har jo været veteran, jeg har været ude at rejse over hele verden, de amerikanske forsatte nede i Tyskland, de siger, at de kender ikke noget til Libyen. Det er altså mere sådan en form for lidt flashy internethistorie med en film også, ikke? Altså 13 Hours er jo virkelig en film. Og i øvrigt den, hvad kan man kalde det, grafiske video, der var i starten, den er også sådan noget, der minder noget fra noget andet. Altså man har bare taget en eller anden grafisk ting, ikke?
Og så i øvrigt med de her 13 hour, så kunne man spørge sig selv, hvordan fanden kan de nogensinde få den idé, at de er helte, når Chris Stevenson er blevet dræbt? Og det der med at gå imod ordre som elite, hvad det nu end er, det er også et no-go. Der vil de blive retsforfulgt. Den tredje ting er, at de har aldrig været ret sådan helt klare i, hvem der havde ansat dem. En gang imellem siger de noget, og så trækker de i land igen og så videre. Så et eller andet sted, så har de nogle forklaringsproblemer, de her, hvis de overhovedet siger det på videoerne, som vi tror, de siger. Fordi at det kan godt være, at de har lavet en film, og det kan godt være, at de sidder og forklarer noget, men det kan være, at det er en helt anden tekst, der er. Fordi vi har de her voice acting, voice over og så videre. Ikke? Jeg tror, der skete det, at de her mennesker, de hyrer nogen til at gå ind og lave ballade i lejligheden, og de tror på det tidspunkt, at det måske kan være faren, der er der. Eller de vidste, jeg tror ikke, de vidste, hvem Jarl Stoltenberg var som rigtig. Så det, jeg tror, de har tænkt, det er i det her ghetto, eller det, I kalder ghetto, jeg kaldte det et boligkvarter, ikke? Der er de bulgarsk savnede børn. Der det vil sige, at man regner ikke rigtig med, at der er nogen, der passer på nogen der. Vel? Kommer der nogen retssag ud af det? Sandsynligvis ikke. Så det de går ind til, det tror de sådan er hurtigt overstået, og der, det sker der ikke så meget ved. Og de efterlader meget døende. Men det, de så finder ud af undervejs, det er, at der faktisk er en amerikansk topdiplomat. Chris Stevenson er lige ankommet. Og det bliver så et problem. Hvordan skal de klare det? Så laver de et nyt cover op, som er 13 hours. Og til synligheden så hopper, og jeg har jo ikke fået forvist af noget politi, at den måde, de spreder den nyhed på, det er så ved at hacke sig ind på nyhedsbyrået. Der er også en del falske nyhedsplatforme, hvor man tror, det er ABC eller Fox, men det er det faktisk ikke. Det er så hjemmebrøkkeri-agtigt noget. Sådan lidt småkriminel-agt. Man kan også nogle gange se det lidt på de nyheder, de bringer, at det er sådan lidt for kreativt. Der er en masse billeder, der figurerer. Jeg fik nogle billeder tilsendt, og der har været nogle rimelig klamme billeder på YouTube og stillbilleder osv. Og der er åbenbart en, også min hacker her, som har siddet og samlet en hel masse ubehagelige billeder. Der er for eksempel en film, der hedder Legion, som er rigtig ubehagelig med et barn, men jeg ved ikke, hvad det barn skal i den film overhovedet. Jeg har ikke set filmen, jeg har set trailerne, og det var rigeligt. Man kan sige, at når man laver sådan en stor, hvad kan man kalde det, reklame for at man er uskyldig, så kan man sige, at hun glemmer jo en ting, det er, at hendes mand har kørt et barn ihjel. Og hun til synligheden aldrig har nævnt noget om det. Men hun laver en film, der hedder En chance til, omkring en kidnapper af en dreng, og noget med, at moren er en idiot og ustabil og lever på bunden af samfundet i en ghetto sammen med en tosset mand osv. Igen kan man sige, at det er jo også, igen vil jeg sige, omkring hele mediebranchen og hele det politiske, hold da op, hvor I er racistiske, ikke? Altså, hvor kan I da træde på ghettobunden der, ikke? Og i øvrigt synes jeg, at det er også en lidt mærkelig skildring af noget meget tragisk, som ikke har med virkeligheden at gøre. Altså, mange af de sager fra Norge omkring staten, der enten involverer sig i at tage børn eller arbejde sammen med kriminelle for at skade kvinder politisk, eller det kan være sexindustri eller hvad det er, ikke? Der er en stor ballade omkring det, der foregår i Danmark og Norge i forhold til, hvad er menneskerettigheder efterhånden blevet til, ikke? Så man siger, at hun er jo atypisk kunstner på den måde. Hun tager ikke den lille mands parti. Hun tager hele samfundets magtoverdrev der, ikke? Så et eller andet sted synes jeg, at pilen lidt par lidt i retning af, at hun har været meget aktiv i sagen. Der er også nogle mails, som er for tæt på de mails, jeg fik stjålet før det her, altså før min søn blev født. Det kan godt undre mig lidt, at Kulturministeriet sådan bare deler penge ud, uden at spørge om, hvor folk får deres data fra, også den her for eksempel. Det kan også undre mig lidt, at mange af de medskuespillere, det er tit de samme mennesker, hun arbejder sammen med, eller det kan godt være, de køber en enkelt udefra, men det er en lille klike, som også er kendt for at være lidt magtliderlig, altså Zentropa og Ålen og Lars von Trier har fået lidt dårlig ry i forhold til udnyttelse af unge fleksarbejdere, hvad de altså.
Så på en eller anden måde, så virker det som om, at Kulturministeriet er en overlegen, gumbetung, magtmisbrugende, overgrebsagtig institution, som hedder rå vold, fascination af vold, næsten gyseragtige billeder fra kl. 8 til kl. 11. Ikke? Så jeg synes, I står til noget af en næse alle sammen, og specielt politiet. Men også en i efterretning og cyber for sikkerhed og regering og ministeriet. Jeg har for eksempel i dag prøvet at ringe til kommunen, kunne ikke komme igennem, ministeriet kunne ikke komme igennem. Om det så skyldes, at der har været problemer, det kan jo være, der har været en hacker, der blev anholdt eller andet. Men vi venter, på, at Susanne Bier og hendes mand kommer ind til politiet og forklarer sig i den her sag. Jeg savner stadigvæk min dreng Alex, og der er tvivl om ID. Også hende der, Marianne Olesen, hvem er hun egentlig, og hvad er det for en lejlighed i Kongensgade, hvem ejer den? Så der er mange spørgsmål i sagen. Jeg er dybt, dybt krænket over den måde Danmark, og jeg vil også sige på vegne af de store ulykker rundt omkring i verden, I har vist et forklaringsproblem over for sikkerhed omkring lufthavne, havne, kopivarer og mange andre ting, menneskerettigheder. Og jeg har bedt FN om at prøve at kigge på noget af det, fordi at det er jo sådan, at når stormagter de bliver utilfredse, så kan det godt gå hårdt for sig nogle gange. Der er meget, stormagterne ikke behøver at finde sig i, som små nogen som mig skal finde sig i, kan man sige. Og derfor så er det måske meget godt at have en bufferzone som FN for at beskytte befolkningen, fordi de er der vist udsat nok i forvejen, kan man sige. Jeg mener også, at der er en usund kultur mellem mediebranchens elite og så politikereliten, at de kommer til at gå rundt i den samme ring hele tiden. Og klappe hinanden på skuldrene og presse hinanden ud i mærkelige ting. Et eller andet sted, så synes jeg, det er flovt. Jeg synes, det er flovt, at man kan have så ukritisk en ledelse og ukritisk presse. Jeg har også bemærket, at pressen har været meget efter en bestemt handicapgruppe. Næsten hetsagt det, og det har jeg også bedt FN at prøve at kigge på, fordi det tyder på, at man et eller andet sted har kørt en shit-kampagne mod nogle bestemte handicapgrupper, hvad ikke er lovligt. Opsummering her, og jeg vil gerne igen appel til, at Susanne Bier og Winge Leisner går til politiet og forklarer alle de forhold, som de har gjort sig skyldige i.